har allerede startet ud med at proppe foundation og pudder på, og det har jeg også allerede lavet en video om, som de fleste af jer nok allerede har set. Så jeg starter ud med min Elf Eyelid Primer. Så har jeg min sådan en lilleagtig øjenskygge fra The Color Workshop. Sådan en lille pink. Jeg er lige helt sikker på, hvad farven er. Og så tager jeg en fin portion her. Kører lige det. Og så kører jeg op her. Og virkelig kører det rundt ind i. Så har jeg en lavendelagtig blå pigmentøjenskygge, som er fra Gosh, som har kostet omkring 60 kroner i Matas. Det var lige halvt i, og jeg børster lidt af, fordi der kommer ret meget på. Og så lægger jeg det faktisk egentlig bare hen over hele øjenlåget. Under den lille. Jeg tager på flere gange, men grunden til at lige børste den af, det er for, at der ikke skal falde en hel masse ned. Så vil jeg hellere tage på flere gange. Der er meget glimmer i den her øjenskygge, skal lige siges. Sådan. Så tager jeg den hvide og min makeup palette her fra Flækgaard af, og lige kører lidt herop ved øjenbrynet. Og lige noget med min tårekanal. Så tager jeg den sorte af dem, meget lidt, og lige kører rundt hernede. For ligesom at skabe lidt dybde. Så tager jeg min blending brush. Jeg lige kører lidt rundt her, ganske lidt. Så har jeg min flydende tusch, flydende eyeliner tusch, hvad det hedder, som jeg købte i H&M. Sådan der. Så har jeg min eyeliner blyant også i sort. Lige kører rundt den. Så har jeg min mascara fra Maybelline, One by One Satin Black. Så har jeg igen min eyeliner blyant, som jeg bruger til øjenbryn, fordi min øjenbryn forvejen er så mørk, så
Jeg ser ikke nogen grund til at investere yderligere. Min gelé mascara, som jeg købte nede i Tyskland, det er Essence. De slækker i Tyskland. Som jeg bruger til at rette af og børste lidt. Så jeg ikke har nogle vilde hår, så at sige. Har jeg min blush fra Rimmel, som jeg lige bruger. Kører sådan lidt rundt over det hele, for at få en blanding af de farver. Så kører jeg kun lige herude. I kan se, jeg skal ligge heroppe ved kindbenet. Så tager jeg min lip liner fra Laura Page i lyserød. Det kører jeg her. Stadig ane. Min læbestift fra Rimmel, Rose Sorbet 110. Det er sådan set det. Romantisk makeup, som I kan se.